blevet vinter. Det er blevet mørkt og vådt og koldt og blæsende udenfor. Så denne gang, der vælger vi simpelthen at invitere jer alle sammen her hjem i min bolig, for vi filmer i min dagligstue i dag. Jeg er jo lidt en samler natur, når vi sådan snakker historie. Det kan jeg ikke rigtig løbe fra. Jeg tror, det er medfødt. Jeg har sådan en vis kærlighed til ting. Jeg kan godt lide at støve rundt på loppemarkeder, antikvitetsforretninger, militærmesser og den slags. Og der er flere ting, jeg kigger efter der. Dels så kigger jeg selvfølgelig efter ting, der bare er sjove at have, som tilfredsstiller mit samlergen. Det kan være tegninger, det kan være bøger med autografer, det kan være små medaljer eller mønter, eller hvad det nu kan være. Men jeg kigger også efter ting, der kan bruges i formidlingsarbejdet. Og nogle gange så er man rigtig heldig, fordi så rammer man det krydsfelt, hvor man faktisk indfrier begge dele. En af de ting, jeg gerne kigger efter, når jeg er i loppemarkeder eller især militærmesser, det er gamle tyske medaljer. Ikke så meget ordner og militærmedaljer i den forstand, for de er som regel temmelig dyre og i virkeligheden svære at have udstillet og sådan noget der. Nej, det er denkmünzen. Det er sådan nogle små, eller om man vil knap så små, tingester af metal, som ikke kan bruges til noget som helst. Sådan nogle var man ret vild med i Kaisertyskland. Man lavede denkmünzen til minde om alt muligt. Her der har vi en, der er lavet i 1908 i anledning af Ferdinand von Zeppelins 70 års fødselsdag. Der er forskellige ting og sager, man fik forærende, hvis man donerede metal eller ædelmetal til krigsindsatsen osv. osv. Og de er alt sammen meget sjove, men det er jo ikke nogen, der sådan siger noget. Det er bare relikvier i virkeligheden. Men en gang imellem, så falder man altså over ting, som rent faktisk også siger noget om historien, og der bliver det jo rigtig interessant. Der er for eksempel den her. Det er sådan en denkmünze, tyskerne lavede i anledning af sænkningen af Lusitania i 1915. Det er jo en vigtig historisk begivenhed, og medaljen er faktisk også lidt vigtig i sig selv, for den er nemlig baguddateret ved en fejl til 2 dage før sænkningen rent faktisk fandt sted. Og det bidrog selvfølgelig til den efterfølgende skandale. Men det var egentlig ikke den, vi skulle snakke om. Den, vi skulle snakke om, det var en medalje, en mønt, jeg fandt ved et rent tilfælde for nogle måneder siden. Jeg var ude på en militærmesse, og de store, flotte ting, de ligger selvfølgelig i montre, og dem kan man kigge på, men jeg drømmer jo ikke om at købe dem, for de koster en bondegård. Nej, det, der er sjovt at rode i, det er de der små gamle cigarkasser med alt muligt rod i, for der ligger nogle gange sjove ting indimellem. Og der fandt jeg faktisk blandt alle mulige vandreemblemer og alle mulige andre sjove ting, den her. Som sælgeren vidste ikke rigtig vidste, hvad var for noget, men jeg kunne godt se, at den var lidt interessant. Det er en denkmünze, som faktisk er meget sjælden. Den har en inskription. Der er et billede af triumfbuen i Paris, og i baggrunden der har vi Eiffeltårnet, der tårner sig op. Og så lyder teksten, Einzug der deutschen Truppen in Paris, med de to årstal 1871 og 1914. I 1871, der marcherede tyskerne ganske rigtigt ind i Paris. I 1914, der gjorde de det ikke. Den tyske slagplan, da 1. verdenskrig bryder ud, den går handler hovedsageligt om at erobre Paris. Felttoget mod vest, det har helt åbenlyst Paris som mål. Og man var så overbevist om, at det skulle nok lykkes at tage Paris. Der er jo den her faste talemåde med, at vi vil være hjemme til jul. Det var noget vrøvl. Det var ikke noget, nogen der havde forstand på tingene, nogensinde sagde, at det var noget, pressen fandt på. Men det var ikke desto mindre en meget udbredt holdning. Og selvom militæret aldrig meldte ud, at vi vil være hjemme til jul, så har det alligevel været en tanke, der lå og simrede i baghovedet på dem. Man har været så forvisset om den tyske krigsmaskines uovervindelighed, at man allerede på forhånd havde lavet mindemedaljen. Når vi tramper ind i Paris, så skal den her simpelthen ligge klar i depoterne, og så er vi klar til at kaste den ud til højre og venstre, som sådan et lille patriotisk memorandum for alle og enhver. Men det lykkes jo ikke. Tyskerne kom aldrig nogensinde ind i Paris under 1. verdenskrig. De kom meget tæt på, men det lykkedes aldrig at trænge ind i selve Paris. Så da man runder nytår 1914-1915, så er den her medalje lige pludselig blevet voldsomt pinlig for tyskerne. For så er det jo et stort statement om, at det gik ikke, som vi havde forventet. Den bliver ikke noget, man taler højt om. Den bliver gemt væk. I 1918 der kommer faktisk en lodret central ordre om, at den skal destrueres, den skal ødelægges. Og derfor blev jeg selvfølgelig lidt glad over at finde den, for der er altså simpelthen et par stykker, der er gået under radaren. Man finder den indimellem rundt omkring. Det er som regel svindel, det er som regel kopier, det er efterligninger. Og der er forskellige detaljer, man kan kigge på, og alt tyder altså på, at den her, den er god nok. Det er en af de originale gamle. Og på den måde, så er det her jo ikke bare sådan en mindeting for krigen, ligesom alle de andre ting. Den her, det er jo en lemliggjort vidnesbyrd om,
at folk havde nogle forventninger til 1. verdenskrig, som slet ikke holdt stik. Så på den måde, så bliver den her lille, ubrugelige mønt, for den kan jo ikke bruges til noget som helst, den bliver et rigtig vigtigt statement omkring hele 1. verdenskrig. Så på den måde, så er det ikke bare nyttigt og praktisk, det er også en fornøjelse at have sådan en her. Man har simpelthen sådan en fornemmelse af at sidde med en lille bid af verdenshistorien. Det her, den kan rent faktisk være med til at forklare, hvad det var, der skete ind i hovedet på folk. Og sådan kan det jo gå. Tak for denne gang.